Mit navn er Johannes Holt Iversen. Min udstilling her hos Viborg Kunsthal hedder Cyber Citadel og har som udgangspunkt en lang række af spørgsmål, den stiller. Et af de store spørgsmål er nok i forhold til, hvordan håndterer vi som mennesker teknologi, og hvordan agerer vi med teknologi. Udstillingen består af henholdsvis malerier, skulpturer og videoværk. Med Cyber Citadel, så tror jeg for mig, det handler meget om at italesætte det der med, hvad er det, vi som menneskehed kommer til at efterlade rent visuelt. Og i takt med, at den kunstige intelligens får et større og større indgreb i vores liv, så vil det, vi efterlader, måske også være formet af den. Og det tror jeg, det kommer til at have en stor indvirkning. Jeg tror, med den her udstilling, der er det på en eller anden måde at italesætte det aspekt af det. Den her serie her har i hvert fald været vigtig for mig at få med i udstillingen, i og med det har så mange elementer af, hvordan vi som mennesker interagerer. Det er opbygget omkring en træform, som så er draperet med en polyester. Og man kan sige, det skelet, der ligger til grund for dem, bliver så yderligere draperet med en sammensmeltning af noget holografisk film og noget vinyl. Konceptet bag dem er en fascination af de oprindelige hulemalerier. I og med, at de er så dragende og trækkes ud af væggen, så har man også en tendens til ligesom at føle, at de er lidt som en hule. Og det tænker jeg på mange punkter var fascinerende ligesom at lege lidt med menneskets instinkt og det der lidt legende element også. Der er også ting i den her udstilling, hvor det er, at jeg har været lidt overrasket over, hvordan det har udformet sig. Nogle gange så kan man have planer, og man kan have planlagt sin udstilling. Og pludselig så kan man se, at det man faktisk har cirklet omkring, har været et ret alvorligt emne. Nogle af de værker, som er med på udstillingen, har jo været vist frem på udenlandske internationale kunstmesser, og har ofte været noget, som beskueren har interageret med i sjov og i leg. Og der har det overrasket mig, hvordan en vis form for alvorlighed er kommet ind i de værker, ved at blive en del af et større formsprog, som den her udstilling bygger på. De her værker, som I ser her, er malerier, jeg har udarbejdet med hjælp fra kunstig intelligens. Kombinationen af oliemaleri, serigrafi, silketryk, en bred palette af forskellige metoder. Det vil sige, du ved ikke, hvor mennesket og maskinen starter eller står. Tilbage i 2023, der havde jeg fodret den her generative kunstig intelligens med en hel masse data, som den så prøver at omsætte til et visuelt output. Det visuelle output bad jeg så den kunstig intelligens om at oversætte til noget fra den fysiske verden. Og til min overraskelse, så valgte den gentagne gange at bruge paddehatteskyen som sit motiv. Og så kan man sige, som menneske, det er et meget stærkt ladet symbol, som på en eller anden måde griber ind i en eller anden form for kollektivt menneskeligt traume. Så på en eller anden måde var det også lidt paradoksalt, at den kunstig intelligens, som kan blive et lige så farligt våben, valgte noget så nærliggende symbolisk at oversætte motiver til, den selv har skabt. Jeg har jo i løbet af al den tid, hvor det er, at jeg har arbejdet med teknologi, haft en stor fascination af generativ kunstig intelligens. Den fascination, eller den barnetro, jeg nok havde, er nok knap så optimistisk, som da jeg startede. Og det tror jeg på en eller anden måde også er med i, at jeg nok med de her værker, hvor kunstig intelligens er involveret, nok ikke kan lade være med også at lade det visuelt have en vis form for kritik eller selvkritik. Hvis man kan sørge for at vise et spejl op på, hvor skræmmende det faktisk kan være, så har jeg en forhåbning om i hvert fald, at vi kan have en mere nuanceret debat.